Når jeg tænker tilbage på 2011, tænker jeg på naturkatastrofer, som f.eks. tsunami i Japan eller orkan i Australien. Jeg kommer også til at tænke på hændelserne med Gaddafi og Anders Breivik, der var skyld i manges død. Det er altid trist, når nogen går herfra, men det gør vi jo alle sammen, når vi bliver 70-90 år. Men det er ikke sikkert, at vi er så heldige at leve til den alder med alle de sygdomme nogle dage. Valgkampen har været forrygende. Der var kamp til stregen og sved på panden. Folk måtte lide, folk måtte træde fra, så nye ansigter kunne komme til. Helle Thorning-Schmidt er den nye kvindelige statsminister. Så kommer vi til et af højdepunkterne. Kronprins Frederik og Mary fik 2 tvillinger. Vincent og Josefine blev de døbt. Nu når vi snakker om kongelige sager, så blev det også til et kongeligt bryllup i London. Et kæmpestort bryllup, og det blev offentliggjort over hele jorden. I 2011 er jeg begyndt at interessere mig for roning og badminton. Jeg går til roning med Magnus og Jonas. Alexander går også til det, men det er en anden dag. Mig og min familie var ude at rejse meget i dette år. Vi tog til Schweiz, Norge, Tyskland og Sri Lanka. Vi hyggede os rigtig meget i alle lande, og vi rejste med fly, skib og selvfølgelig også med bilen. Vi besøgte for det meste familien, men det har alligevel været sjovt og hyggeligt. Det har ikke gået så godt i håndboldens verden, men det har en vis person, som har haft lykken med sig på sin vej, nemlig Caroline Wozniacki. Hun har vundet sig vej op til førstepladsen, så nu har hun været verdensmester i tennis. Til alle jer derhjemme vil jeg ønske jer held og lykke i jeres liv og pas godt på jer selv og hinanden. Gud bevarer Danmark.